Oh my god, hvad skal vi gøre med det her sted? Ja, det er jo rigtig kedeligt. Det er jo bare en mark. Vi er skov, men. Prøv at se, vi kan ikke lave noget her. Det er jo bare en mark. Jeg synes, vi skal lave et kvarter. Ja, faktisk ret god idé. Skal den ikke hedde Superheltene? Skal den ikke hedde Kaptajn Klo? Ja. Kom så lidt ind mere. Skal den ikke hedde... NEDMARKEN! Så skal der sgu bygge her og have skaffet til os.